vi laver den først. Vi kører. Det der med, Jeg har ikke luft inde i den. Hvordan kom det til at trække luften ud? At den flakser. Og synker den? I vandfasen. At den sådan står og skævt. Fordi, så prøver vi at få den til at... Det er simpelthen, okay, det er jeres teori, det er flasken midt imellem. Stor, så nu laver vi flasken mindre, men ellers samme konstruktion, og så virker det bedre. Okay. Hvor fik jeg for hypoteserne, ikke? Ja. Men der har vi også den forskel. Og den stopper. Ja.